Så Berg og Mikkel Bækman videre, så er der chancen om Mosician. Det er godt kommet ud af Raska. Rigtig god mulighed. Rigtig flot kommet ud af afløseren Raska. Det er bare en clearing, som bliver rigtig god, fordi Albrechtsen op her offsiden hænger altså lidt udisciplineret. Det her, det er godt set af først Berg og Bækman. Mikkel Bækman. Og der er Mosician. Mosician! Og så får det 1-0 til Randers. De får den ikke. De står og kigger lidt på det Midtjylland der, og han er hurtigt over den, Armeneren. Og 1-0 til Randers efter et kvarter. Den her aflevering er lige så god, og prøv at se først, hvor han ryger fra ham, og så værsgo, 2 forspillere nedlagt, og så et fantastisk venstre til spark. Ja. Jeg synes chancen tabt der, ja. Men det er den ikke. Venstrebenet slår til. Der er en mulighed. Mosician kæmper, ja, den hænger der. 2-0 til Randers. Mosician slår til igen. Han er ved at være noget af guld værd, eller i hvert fald overlevelse værd. Men det er altså Egholm, der skaber det her, og Midtjylland ved jo, at det er det, der sker. Mads Fingers lange frispark her, der er han så stærk Egholm, og holder blandt andet Albrechtsen væk. Og så har Mosician det held, som nogle gange forfølger angriber. Ja, bolden rammer ham i brystet, kan vi se. Ja, måske endda på armen. Ja. Albuen der får den med. Godt indlæg igen ind mod Jonas Boringe der, så kommer spørgsmål om den er overstregen, der bliver i hvert fald reddet derinde. Og det indlæg Julesgaard netop over mod Boring, som vi har talt om. Og der er så en Voro, og der okay, det er Egholm, der får den væk inden. Ja. Så Egholm og Mads Fingers trækker begge to ned bag ved Kæmpe Sture. Udmærket indlæg der, og kommer han ud, Kæmpe Sture er heldig der. Mads Helbæk har ingen en rigtig god mulighed, eller Danny Olsen har en rigtig god mulighed, men sparker det ind på en liggende Sture. Ja, glimrende indlæg fra Jonas Boring. Ligger lige nøjagtigt, hvor den skal, hvor det bliver svært for Kevin Sture. Det her, det er altså ikke en Danny Olsen i topform. Søbæk kommer til baglinjen, der er god tur, han tager. Kan han skabe en chance derinde også. Det er Jonas Boring, står helt fri ved fjerneste stolpe. Rammer den helt skæv. Og der ligger Boring. Ny god mulighed til Boring. Det er stort set de eneste farlige indlæg, Midtjylland har haft. Det er afleveringer på Boring. Her med en lang tog. Den hårdt presset igen af Søren Pedersen. Og resultaterne fra 29. runde i SAS Ligaen: OB Silkeborg 1-0, AGF HB Køge 0-3, FC Nordsjælland Sønderjyske 3-1, FC København OB 2-0, Esbjerg Brøndby uafgjort 1-1 og Randers FC Midtjylland 2-0. Det giver denne stilling før de sidste 4 runder af FCK cruiser altså mod mesterskabet med et 6 points forspring til OB. Nede i bunden, der kravler Randers for første gang i mere end et halvt år over nedrykningsstregen og efterlader AGF dernede af point med Sønderjyske. Og topscorelisten her rykkede Peter Utaka med et enkelt mål og manifesterede sig som topscorer i SAS Ligaen. Rajko Lekic er nærmeste forfølger. Fra SAS Ligaen så skal vi ned i første division.